mistede jeg lige i øjeblikket. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået. Nu må vi se. Men hurtigruten er jo sådan subsidieret. Nu kan I se her igen, at der er nogen, der står og fotograferer lidt. Ja, vi må få det hele med. Hvad siger du? Vi må få det hele med. Ja. Det er jo flot. Men de kommer sådan relativt hurtigt og ligger til her. Og så går der lige den der lille halve time her, ikke? I kan se, de tager fragt den. Ja, de kommer åbenbart lidt tidligere om fredagen. Jeg er ikke rigtig. Jeg har normalt at kunne nå ned. Det kommer åbenbart lidt hurtigt her. Der ligger også nogle fisker herude. Faktisk nogle af de der fiskerbåde, vi ser inde i havnen. Der ligger fisker herude. Så kommer den kommer ind med hovedet først, snuden først. Så svejer den lige rundt her, sådan ligesom en lille kan man sige nærmest. Og så ligger den så ind her. De har jo, kan I se der, den har 3 borgpropeller. Nogle fleste af dem, de har 2. Men de er sådan rimelig godt ekviperet til at ligge ind, uanset vejret. Det kan jo godt være hårdt vejr om vinteren. Nu skulle det jo have været forår her, men altså normalt ligger der ikke så meget sne. De gamle siger jo, der har jo aldrig været nogensinde så meget sne, som der har været de her uger, jeg faktisk har været her. Så sådan, der kommer noget sne, og så går der en 2, 3, 4, 5 dage, så er sneen væk igen, og så kommer der sne igen, og så ligger sneen sådan set kun i fjeldene. Men på den måde her, det er yderst sjældent. Og i den mængde her, der siger de, det er 100 år siden, der er kommet så meget. Men så har man så også oplevet det her. Så det kan være meget spændende. Ja, den æder batteriet hurtigt. Nu vi sådan fotograferer her. Ja, så kan vi køre i godt 3 timer. Er der plads til at optage på min lille kamera her. Men det bliver der nok ikke noget af. Han tager ikke rigtig afsted, ham. Haven der. Så flytter jeg mig lige for ham, fotografen der. Han skal måske med igen. Det kan man ikke vide, jo. Jeg skal bare lige ud og have gode billeder. Så er det klaret. Det er noget nordmand, så ja, det kan jo også sagtens være. De turister i eget land. Det er der masser af. Så. Jeg tror lige, jeg holder et øjeblik, til vi ser færgen komme afsted.